dæk, der skal jeg smage. Den her Ghost energidrik, som er med Warheads og sur grøn æblesmag. Dufter kun surt. Dufter ikke rigtig noget. Den er fandme sur. Den smager faktisk af æble. Jeg skulle give den en karakter på sundhedsskalaen. Ja, så har det været en 9 ud af 10. Helt klart, den er skidesur. Den siger sig selv, når det er med Warheads. Når det er med Warheads. Ja. Der hvis jeg give den efter smag. 6 ud af 10. Så vi ses bare i næste video. Hej hej.